Emma, hvad nu det hedder, kom lige hjem, så sad lige og snakket. Så ham der, han fik lige sned sig op, fordi jeg havde taget ud sådan ud på siden. Så du ham ikke, det er til venstre for dig. Helt seriøst, ved den røde bygge, som løb mod. Nej, jeg så ingenting, Frederik. Jeg så ingenting.